Her har vi Electronic Lab, Engineering Lab. Electronic Lab er elektronikingeniørens værktøjskasse, hvor vi kommer over og arbejder med at bygge elektriske kredsløb, som vi så får verificeret. Electronic Lab indeholder standardudstyr som strømforsyning, oscilloskoper og loddestationer. Og det gør, at ingeniørstuderende herover sidder og arbejder og udvikler med deres print. Det betyder også, at når de er til stede her i Engineering Lab sammen med stærkstrøm og maskine, så kan de komme ud og bygge deres applikationer direkte på nogle industrinære anlæg.